Mit navn er Bo Juel Nielsen, og jeg er viceborgmester her i Gribskov Kommune. Min opgave i dag, det er på vegne af Gribskov Byråd og borgerne at sige tak og rose en hel masse mennesker. Og det første, jeg vil rose, det er alle de børn, som står her i første række. Tak fordi I kom. Tak fordi I har lyst til at komme med til indvielsen af vandtillæg og hjælpe med at indvide det. Og stor tak for jeres tålmodighed alle sammen. Og jeg ved, at min nabos datter også er Ida Marie. Tak fordi du også kom og har lyst til at komme i dag, Ida Marie. Vi havde jo haft en lang proces i gang. Vi har haft en strategiplan i Gribvands bestyrelse igennem rigtig mange år, siden vi startede op. Den er blevet ændret lidt undervejs, og jeg vil gerne rose bestyrelsen igennem de tider, der har været her, for deres langstigtede strategiplaner. De så blev ændret lidt undervejs. Men det er en kvalificeret bestyrelse, der sidder i øjeblikket, kan jeg sige. Jeg sidder der selv. Men det er det, og jeg vil sige, der går, det er meget, meget, meget sjældent at gå politik i bestyrelsesarbejde. Vi tænker bredt, og vi tænker løsningsorienteret. Vi tænker på, hvordan det er, at borgerne kan få det bedste til den bedste pris og det bedste resultat. Vi tænkte nogle tanker her om det her anlæg heroppe, hvordan vi skulle klare det. Og vi udbød det, og vi fik varm som det bedste bud. Og varm lå i Jylland, og vi tænkte, hvem hun er varm på Jylland. Vi kendte ikke rigtig varm. Det var ikke de store førende firmaer herover, så vi valgte som bestyrelse at tage, og kommune at tage til Jylland for at besigtige varm. Og vi må sige, vi blev, Janik, vi blev meget positivt overrasket over, hvor professionelle varm var. Og varm ville også gerne ind på markedet her i på Sjælland, så de var meget interesserede at komme herover. Og jeg vil gerne rose varm, når vi ser det færdige resultat, at I har præsteret, I har ydet, I har rykket rundt, I har kommet med gode idéer sammen med jeres rådgivere, for at finde de bedste løsninger, både på det renseanlæg her, men også i forhold til udsolgt. Og det var ikke nogen tanker, vi havde gjort os i bestyrelsen og i kommunen om, at vi skulle nedlægge udsolgt renseanlæg. Det var noget, som I kom frem med jeres idéer, og det var noget, som vi tog til os og accepterede, og vi kunne se, at det blev en bedre pris og bedre produkt, vi fik ud af det. Så stor tak til VAR og til rådgiverne omkring det proces her. Og vi får jo et anlæg her, som er, jeg ved ikke om det er fremtidssikret, men i hvert fald en del år frem, så har vi et topmoderne anlæg her, som vi kan være stolte af. Vi har Dronning Mølle, som vi nedlægger, vi har Udsolgt, som vi nedlægger. Vi nedlægger det ikke helt, fordi at vi sørger for, at vi klimatilpasser, så der er mulighed for at opfange regnvand i Dronning Mølle og i Udsolgt. Vi sørger for, som Janik også nævner, at vi udleder ikke til den kanal, som ligger hernede, som vi har gjort før, men vi udleder igennem en havledning 400 meter ud i Kattegat, og det er kvalitetsspildvand, der kommer ud. Det er ikke som i gamle dage, da jeg svømme ned i kanalen hernede, da jeg var på samme alder som de børn her. Det var lidt ulækkert, da vi gjorde det, og jeg tror, det var overraskende, at vi ikke blev mere syge, da vi gjorde det dengang. Men i dag, så får man noget top spildevand, som kommer ud, som er renset på den allerbedste måde, og det skal jeg have stor tak for. Jeg vil også gerne sige tak til personalet, både under Gribvand her, men også rådgivers personale. Jeg vil gerne sige tak til vores direktør, som står forsigtigt her bagved. Hun har også været med til at lægge den strategi, som vi har haft og rykket rundt på. Jeg vil sige tak til alle, fordi I har været så løsningsorienteret omkring det her projekt, som der blev nævnt af VAR og rådgiver. Man har rykket rundt, hvor det har været muligt, man har fundet løsninger. Og når man tænker på, hvad vi har været igennem af corona, hvor vi har været begrænset i at møde hinanden, og det har været telefonmøder, det har ikke været teamsmøder, så vi snakkede med rådgiveren om, det var telefonmøder, hvor man ikke kunne se hinanden, hvor man ikke kunne møde op fysisk, og alligevel har man formået at få sådan et godt resultat ud af det. Jeg vil på vegne af Gribskov Kommune og borgerne gerne sige stort tak til alle sammen for det resultat, I er kommet frem til her. Og jeg synes, at vi skal udbringe et træ for det leve for Gilej renseanlæg. Nogle gange siger jeg renseanlæg, nogle gange siger jeg renseanlæg. Jeg vil drille lidt på mit arbejde, fordi jeg siger rense. Det er den lidt smarte op fra Nordsjælland, der udtaler sig der. Men jeg siger renseanlæg, og andre siger renseanlæg. Sådan er det bare. Jeg synes, vi skal udbringe et træ for det leve for
Gilleleje renser det ikke. Gilleleje renser det ikke længe leve. Hurra! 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 Der skal vi tælle lange også. Hurra! Og det korte. Hævet. Tak skal I have.